second. Weird. Du må ikke skubbe. Du må ikke skubbe til mig. Hvad? Og lol. Hvad skal du gøre til ham? Han er så dårlig. Okay, hold up. Jeg kan godt se, at den sad sådan op i højre skærm. Op skærmen. Sådan bør fuck af. Jeg er ikke syg at ramme egentlig. Jeg er på live. Jeg er live tv'et. Gør det? Ja. Jeg er på live. Så når han kommer sådan hoppende ind, mens han står